Der skrev til Victor Namt Land. Det var fransk og betød velkommen til endnu en vlog. I dag der skal vi simpelthen vlogge, og vi er sammen med... Amini. Og... Stupid. Vi skal også have anden bare vlog. Nej, vi er også sammen med Stupid. Ja. Hvad får du så? Jeg får sådan nogle tigerrejer ja. Og Anson, han er lige blevet klippet. Så vi hygger bare. Så vi hygger bare og får noget frokost. Efter vi har spist frokost, der skal vi filme sammen med Armin og Christian. Ja. Det er klipperne herinde. Fuck yeah, det må vi vist ikke sige. I må ikke bande, drenge. Du må ikke bande. For satan. Kom med en pond hurtigt. Skal jeg komme med en pond? Ja, kom. Jeg spurgte metronomen i dag, om vi fik solskin, så sagde han, det kan godt være. Men det her er en gulden, de sidder og klipper. I klipper på noget smag noget. Det er lækkert. Og Bredo også lige herovre. Det her, det er Alex. Hej. Sig det bare med dit Instagram. Hvad med min Instagram? Følg Stefan. Alexander Bredo på Instagram. Okay. Og det er Katrine og Stefan. Stefan Manager, han er altid så sød og rar. Og Anton og ham har jo samme hårfarve. Det er derfor, Anton har sin hårfarve. Han er en efteraber, var Stefan? Han er flotteren, ja. Så er du flotteren, Stefan, var Anton? Jeg er også lige fra Fladio. Og min... Er den god? Hvad giver du? Jeg giver den 7 ud af 11. 7 ud af 11. Er det godt, Anton? Albert. Hvad? Der findes kun én daily vlogger i Danmark. Oh. Og det ved vi jo godt, hvem er. Hvem er det? Det er daily vlog. 100p. Ah, det er mig, ikke? Det er daily vlog. Skud til daily vlog. Han laver bedst. Albert sagde, at vi skal lige dreje i et chok. Så vi tager det væsen nu. Ja, det er i orden. Vi tjekker det her ude. Kunne lige kigge? Det er røvnøje om, det der jo. Men nu skal vi ned og få skræk, drengene. De står dernede. Ja. Og så skal vi lige gøre klar til vet. Så skal vi gøre klar til at filme. Til Novo-video. Novo-video. Og Christian har også det her kamera. Det var faktisk ham, der foreslog det. Det er et Sony. Sony A5100. A5100. Ja. På 5 høj. Vi skal få skræk. Ah! Blev I bange? Nej, det nåede ikke en skid. Okay, dreng, vi tager den igen, vi tager den igen. Nej, ikke. Vi tager, Christian, du skal også lige få skræk. Dreng, I så ikke noget, vi tager med det. Fuck, jeg blev bange, mand. Men dreng, nu skal vi altså være klar til at filme video. Det skal laves. Det gør ja. Armin og jeg, vi krasser. Her gutter, skal I med i vlogs? Nej. Ja. Ja, det er. Og nu op. Vi tager bare et billede med, er det okay? I skal lige holde lidt på ham. Hold bare lige, kan I... Katrine, kan du ikke lige holde, så er jeg også med? Bare lige hold. Der er nogen bagved, man ikke kan se. Hov, den optager ikke den? Amin! Amin. Albert. Ja, ja. Hej. Så står vi her. Vi sidder. Ja, vi sidder her. Fedt. Jeg tror, den er der, din mor, hun er så fed. Hvad fuck snakker du om, Alex? Der var lige nogle søde venner der, var Armin. Mm. Men mig og Mie, vi står herude og finder spørgsmål, fordi vi skal have nogle spørgsmål til videoen. Armin er kendt for at være en hund, hvilken? Er det godt spørgsmål? Det er et lortet spørgsmål. Hvad så med, hvornår oprettede Armin sin nuværende YouTube-kanal? Sig hej. Så er vi klar. Kan vi sætte op? Stolen er på plads. Nej, ryk til den, Jon. Er det der? Sådan. Så vi er bare klar nu, så skal vi optage. Bliver det lækkert, Armin? Mm. Armin og jeg, vi er jo på hold sammen. I skal, ja. I skal se videoen, hvis den allerede er ude. Jeg ved ikke. Ja, den sgu da. Ja, det er vores spørgsmål lige. Er vi klar? Nå ja. Ej, det er det varmeste nogensinde, jeg har optaget. Vi er lige blevet færdige med at optage den. Og hold da kæft, det var varmt. Tror I, det blev grineren video, drenge? Ja, helt sikkert. Nej. Det er Armins svenske hår. Her for kort år. Jeg er lige løbet ned ad trappen, fordi jeg har taget Armins bøllehat. Så har jeg fået Armins bøllehat på. Hvad synes I? Er det bedre end min egen hat? Nej, det er det grimme nu. Kunne I se, hvis jeg gik sådan her hver dag? Hey, hvad så? Hvad skal vi nu, Katrine? Du skal have det hemmelige skab. Der er vi der. Hold da op, så er der bare sodavand, hva'? Men det er fordi, det er til splay day. Jeg skal bare lige have en 5 sekunder i freeze, hva'? Nå, den der. Kan du godt lide den? Du vil ikke have en booster, eller hvad? Det kan godt være, at jeg hellere vil have en booster. Man kan få en frøderen har vaffel på Nyhavn. Det er lige herovre, som er dårlig, boys. New Hammer! Er vi der? Hvad sagde du? Chocolate! Ja. Hej. Ja, tak for Thank det. Thank you. Der er bare tooties.
Sorry, can I get a Nyhavn selfie with you? You friends. Er der? Så er vi i Nyhavn. Så er vi i Nyhavn. Kan I sige Nyhavn? Nyhavn. And where are you from? Canada. Canada? You have many beers. Rah! Good beer too. Hjælp os. Hvad? Vi skal have en is. Vi skal gå for rundt. Vi skal have en is. Ja, okay, så får vi is nu, mand. Altså, det er bare, der er så mange søde mennesker her i Nyhavn. Er det din første gang i Nyhavn? Nej, tredje gang. Kan du lige filme mig med ham der, min? Den filmer ikke. Er der nogen, der er gang i selfie her? Så er der dobbelt selfie. Jeg er også med i deres. I'm from Denmark. Can you say hi? Hej. På dansk? Hej. Kan I sige rød grød med fløde? Rød grød med fløde. Gå i fløde. Så er der klokkeblomst der, du. Så tror jeg lige, vi er med klokke, du. Hvor de bliver af? Du går bare sindssygt hurtigt. Du koger for hårdt. Så skal vi have is, du. Jeg når lige ind og få is. Ja, yes, så lige nu sidder mig og Christian bare hygger ved Nyhavn. Så er der is for drenge. Er det lækkert? Det er bare gået for hårdt ud. Så er der is med drengene. Er det gode? Giv lige en rate. Hvad siger du? 10 ud af 12. Ja, nu 20 ud af 12, ikke? Og hvad siger du, Anton? Kæder igen, så. 7 eller sådan noget. 7 eller sådan noget. Vi ses. Drenge, de smutter nu, så vi siger vi lige farvel. Vi ses, drenge. Anton og jeg, vi kommer til metroen, og vi har mødt Mr. Krilles største fan. Er det rigtigt? Ja. Vi kan bare lige hoppe. Så er vi inde i metroen, du vil sige. Har du fået snakket med Krille? Jeg mødte hans kæreste der, da vi var til Morten Bager. Jamen, han har en kæreste, så lige passe på. Så hvor var jeg med toget? Og vi skal hjem til mig, fordi vi skal lave noget vigtigt, noget lidt hemmeligt, men det kan folk finde ud af senere, ikke? Jo, kan jeg lave lige en lille teaser her. Det vi skal, det er, at vi skal hjem og indspille. Og så siger vi ikke mere, men det kan I se senere. Vi kommer til Hels, og vi skal lige vente på en, der hedder Sara, fordi jeg skal have en Roskilde-billet, fordi mig og Anton skal på. Roskilde Festival. Roskilde Festival, det bliver fucking nice. Glæder vi os til. Så Sara kommet. Det er vi glade for, Sara. Hej. Så er studenter her. Tillykke med hunden. Tak. Jo, tak. Tillykke med hunden, gutter. Nu er vi kommet hjem om Bær. Nu skal mig og Bær ud og gå tur med hunden, ikke Bær? Og Anton, han gider ikke med, fordi han er for træt. Anton, hun er de fødderne. Jeg går rundt helt ind. Ud og gå tur. Ud og gå tur. Vær så god og gå tur. Ja. Kasse. Kasse. Nej, Bær. Der er brændenælder. Men mig og Bær, vi lige ud og går med hunden. Anton, han er hjemme. Det er sgu dejligt lige at komme hjem til Bær. Og Bær, du har lige været på festival. Bær, han er rigtig træt. Hvad var du på for en festival, Bær? Lilleskolens festival. Lilleskolens festival. Og den har jeg været på mange år, så det var hygge for Bær. Men nu er han hjemme. Ja. Yeah. Og lige om lidt kommer der en hemmelig gæst, hvor vi skal lave noget. Vi skal indspille, som vi sagde før, og vi skal indspille en... Ja. Så det skal I se lige om lidt. Glæder jeg. 3, 2. Hej, Belle. Og Bella hygger bare med pind. Hvad, Belle? Haha. Så kan man ligge her og slappe af. Ah. Faktisk lige hvor vi er her, der har vi filmet en rollespilsvideo. Det er en gammel video, den kan I se lige her. Vi håber ikke, der er noget. Fuck, han har en stor økse. Skal vi gå og tag på ham? Ja, den er meget gammel og meget dårlig og underlig, men den blev simpelthen filmet lige her, hvor vi går op. Det var grineren. Gode tider. Skud til Simon og Frederik. Der kommer gæsten! Hallo. Så kom den hemmelige gæst, Trantu, vi har snakket om. Det var det, du skulle have sunget, Anton. Nå. Det, der sker, det er, vi ikke må sige for meget, men vi er i gang med at lave en sommersang, hva' drenge? Ja. Men ja, som I så, så var vi i gang med et lille sangprojekt, og det var sgu meget spændende. Det hører I meget mere om. Vi ved ikke, hvornår der sker noget, og, men ja, så blev vi en smule teaset. Men. Det er Sankt Hans, og jeg skal simpelthen over til min kammerat Gustavs. Han har 7 års fødselsdag. Det er nede på havnen, og så skal jeg hygge med ham. Lad os komme afsted. Yes. Så er vi der snart. Der har vi Gussemand. Gusse. Hey, goddag. Så er det Sankt Hans, hva'? Ja, det er lækkert. Vi skal ud på min morfars båd og spise lidt. For helvede, var det godt. Ja, vi skal ud på Gustavs morfars båd. Og den store? Ja, yes, sådan okay. Ja, ja. Så skal vi drikke dyre champagne, hva', Gustav? Ej. Det var det vildt, at du ville komme med, Alba. Ja. Det er den der derude. Er det båden? Ja, det er den der blå. Vi skal Sankt Hans hygge. Ja, det skal vi. Det sidste båd. Vi skal hygge. Sæt dig. Ja. Jamen kører det, Albert. Jeg kører Gustav, fordi han er sådan en, så skal der stærkt, du. Ej, seriøst, pas på. Wow, hvis du kører mig i havnen, ikke også? Så tager jeg et billede af dig, Gustav. Vi har fået spist, og det var rigtig lækkert. Det var rigtig lækkert. Jeg har ikke lige fået filmet så meget i båden, fordi vi lige hygget med Gustavs forældre og lever i nuet. Det skal man huske. Det skal man huske nogle gange, ikke, Gustav? Det er, det er dagens råd. Lev i nuet. Alt for mere. Gustav, ja, vi har hoppet ind på tørvejret. Det er hyggeligt. Det regner. Har du puttet nogle filter henover det? Det begynder at storme. Det begynder at storme, men så er det hyggeligt, at man lige kan sidde i en båd og spille Majer. Jeg er kommet hjem, og jeg har haft en sindssygt hyggelig dag. Vi har fået lavet alt muligt spændende. Jeg skal bare i seng nu. Vi er med at tage hjem og så ikke se noget Sankt Hans Bål, fordi det regnede for meget. Men
Venner, sådan kan det gå, sådan kan det gå. Og Albert bor ikke i åben ro. Men jeg er glad. Kan I huske, I kan se nogle af mine andre vlogs eller nye, der kommer snart. Husk at like som altid. Følg mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr. Så ses vi i næste vlog. Husk at abonnere og like, hvis I ikke har gjort det nu. Håber, I kan lide de her vlogs, fordi nu har jeg sgu gjort det i noget tid. Og jeg elsker at lave det. Og vi er sgu allerede op på 43.000. Det er fandme vildt. Det er jeg glad for. Jeg håber, I kan lide det, jeg laver, fordi jeg er sgu glad for det. Men vi ses. Hej!